Hej, den gamle by. Jeg hedder Elvira. Jeg hedder Mathilde. Og jeg er 22 år gammel. Jeg er 23 år gammel. Og vi bor inde i Aarhus C på Klostergade i vores eget bofællesskab sammen med 2 andre piger. Og vi har set jeres opslag om, at man kan få lov til at bo i et 70'er kollektiv, og det vil vi rigtig gerne prøve. Vi er selv kommet rigtig meget i den gamle by, og altid elsket 70'er lejligheden, og altid tænkt, vi rigtig gerne vil prøve at bo der selv. Så nu springer vi til. Ja, vi synes, det lyder fucking spændende. Jeg tror, fordi vi selv bor i kollektiv og har været mega glade for det, så tror jeg også, vi har været ret nysgerrige på, sådan, hvordan det kunne fungere i sådan et 70'er setting, uden skærme og alt muligt. Ja, hvordan det kommer til sådan i praksis at fungere sammen, når man bor. Også med fremmede. Hvordan kommer vi til at lave mad sammen, og kommer til at gå i bad sammen, og hvem sætter Kim Larsen-pladen på, og sådan. Det vil vi rigtig gerne opleve. Ja. Ja, så lige til sidst så kan vi sige, at vi begge to arbejder på deltid på en bar, Café Smagløs, nede i byen. Der arbejder vi sammen. Ja. Og så, vi er ret meget sammen. Vi er ret meget sammen. Og Mathilde studerer lige nu, og jeg arbejder bare. Ja. Og skal til at studere til sommer. Ja. Og vi tror, vi vil være et rigtig godt match til at kunne bo i det 70'er kollektiv i den lille weekend der. Vi er gode med nye mennesker. Vi er gode til at sætte gang i festen. Og vi er gode til at spille brætspil og lave mad. Så ja. Yes. Okay. Hej. Vi håber, vi hører fra jer.